Christina designer tiden. I London City Time. Wildlife, at gå i teateret blandt vilde dyr. Nightlife er ægte smykker til byturen. Nature, de bløde former og margueritter. Family er først og fremmest børnene. Love, selvfølgelig størst af alt er kærligheden. Køb årets julegave fra Christina. Spar 599 på læderarmbånd med charm i ægte sølv.